Hej alle sammen, og i dag spiller vi Ultimative Battleground til Roblox sammen med Jaden, Skralde Jaden, 1, 2, 3. Og ja, skal vi fight? Okay. Og nu jeg skal bare lige gøre ham her færdig. Han er vildt irriterende. Sådan. Og snart så vil du glemme, du gør det der. Ja, det ved jeg. Jeg vil helt klart, at du gør det her. Det går lidt fint med den der fiskestang. Jeg er jo syg skrald. Sådan. Er der andre af jer gutter, der skal have lidt til? Spil til meget strøm, jeg har tilbage. Jeg ved ikke engang, hvor meget strøm jeg har. Men okay. Sådan er det. Ja, mus. Hvis du siger sådan er det, så skal jeg huske at sådan er det. Sådan er det. Du dræbte også mig. Hvor er det ikke ramme? Det er klart. Nej! Ingen af jer skal ramme. Jeg skal bare have revanche fra, da du dræbte mig. Åbenbart ikke. Ej, så. Nej! Nej. Wow, hvordan nåede vi det? Hey, jo, det skal du. Det kan du. Det kan du godt glemme. Nej, lad nu være. Jeg gider ikke det her. Jeg gider ikke at have det her, det bliver nødvendigt. Men hvis du virkelig skal have det, så bliver jeg nødt til at gøre noget. I'm døende. Kan du bare dø? Ja. Oh my god, snart så dør jeg. Hey, jo. Det er også meningen.
nu bare. Bare dø, som du er. Bombarded. Hvor meget liv har du? Hvor meget liv har du? It's my turn to shine. Jeg er vitterligt 0 liv. Jeg er vitterligt 0 liv. Ej, nu er det slut. Jeg er lidt i tvivl om, men spilder du ikke på noget lige nu? Altså, jeg vil ikke komme for tæt på, fordi jeg dør i et slag. Hvor er du henne? Jeg kan jo ikke ramme dig. Skal jeg have revanche? Bro, where are you? Jamen, lige har været, kan jeg jo ikke ramme dig. Nej, men sådan er det, jeg skal have revanche. Sådan er det, når folk... Jamen, jeg gør jo. Men sådan er det, når folk giver for revanche. Jason, lad nu være. Lad nu være. Det er bare sådan, man får revanche. Jeg er død. Det ved jeg. Nu skal jeg vise dig, der var. Det her træ lige bag dig er snart dig. Ja, det er lige nummer af mig. Det er lige noget mere dig. Nu kommer du. Okay. Hvor skal jeg have 10 minutter? 10 minutter. Hvad mener du? Hvad mener du 10 minutter? Nå, men farvel, venner.